Okay, jeg skal have en frivillig person. Jeg er en kvinde den her. Ja. Dig? Ja. Og du ved det godt, du kan godt sige fra, ikke? Jeg kan godt sige fra. Ja. Det er meget rart at vide. Ja. Så kan herover. Det vil jeg gerne. Altså, hvordan gør man? Du kan se her. Du skal gå, du kan flytte benene, hele tiden flytte benene, sådan bum, bum. 15 meter. Det kommer jo ikke helt over. Jeg er så god med det. Ja, det. Ej, det er rigtig sejt, det der. Jeg kan bare Fuck. det tænker på den tid, det går pikke næst i mine ben. Fuck, mand. Man glider med dem her, synes jeg. Fordi jeg havde armkræfterne.